alle sammen. Så skal vi lave en unboxing. Jeg har været ude og købe noget fodboldtøj i dag. Ude i Sports 24. Bare fodboldstøvler. Den ser om her. Den ser lige nedenunder. Og den lægger vi lige hernede. Oppa. Og så har jeg fået sådan noget. Oppa. Den lå lige der. Og så har jeg fået noget træningstøj. Det lægger vi også lige der. Og så har jeg fået nogle sko med nogle meget tykke såler. Så ser det ud ovenpå. Så ser det ud nedenunder. Og på den side, så er en skater. På den her side, så ser det sådan. Nu lægger vi også dernede. Oppa. Og så har vi noget. Så har vi et par bukser også. Et par træningsbukser. Og hvis de har et link, eller det kan være, der kommer et link til deres hjemmeside, hvis de har en. Det var det, jeg havde for i dag. Hej hej alle sammen.